Murmester Søren Pris udfører mange former for opgaver inden for murfaget. Ingen opgave er for stor eller for lille. Vi udfører mange forskellige opgaver, for eksempel om- og tilbygninger, nybygning, facaderenovering, badeværelse og køkken, flisearbejde og klinkearbejde. Og vi er naturligvis medlem af Byggegaranti. Kontakt os allerede i dag og få et uforpligtende tilbud på din opgave.